Ja, hej. Det er mig, Judix. Nå, Judix, siger du. Jeg har egentlig altid undret mig over, hvordan man udtaler Judix. Altså, er det Judix, eller er det Judix, eller er det Julianix? Jamen, jeg aner det simpelthen ikke. Hvis du ligesom mig altid har undret dig over, hvordan man udtaler Judix, så det eneste, du skal gøre, det er egentlig bare at skynde dig ind i din itemshop, gå ned i højre hjørne på Support Creator. Det eneste, du skal gøre, det er at skrive Judix i itemshoppen i hvert fald, og så skal du rulle ned på den knap, som er lige over min mus her, og så skal du simpelthen bare trykke på den. Så udtaler den simpelthen navnet for dig. Det er super, super smart. Hvis du ikke bruger Judix i itemshoppen, er du skrald. Yes, i hvert fald skynd jer lige at skrive Judix i itemshoppen. Det lød meget rigtigt. Og lad os så komme i gang med videoen. Hvad så sammen, og rigtig alle velkommen til endnu en ny video her på kanalen. Inden vi lige starter, kommer dagens subscriber som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person, som skrev den her søde kommentar, så skal man altså bare lige skynde sig ned på den røde abonner-knap og trykke på abonner og trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det, hvis du er ny. Det vil betyde ekstremt meget, og jeg vil blive rigtig, rigtig glad for det i hvert fald. Derudover så må jeg også meget gerne allerede nu skynde jer ned og smide et kæmpe like på den her video her. Det vil også være mega, mega nice i hvert fald. Kan vi ramme 1000 likes på den her video? Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men hvis du ikke har gjort det nu, så skynd dig lige ned og smid et like på den her video i hvert fald. Inden vi lige går til det, som hele den her video her, skal handle om, så tænker jeg lige, at vi skal snakke omkring nogle leaks og nogle nyheder og så videre i Fortnite, som er kommet ud her i går. For jeg lagde faktisk ikke en video ud i går, hvor jeg ligesom snakker om noget som helst af, hvad der er sket i Fortnite på det seneste, så vi skal i hvert fald lige snakke om nogle forskellige ting, inden vi går i gang med den her video her. Det første, vi skal snakke om, det er John Wick. Der er simpelthen kommet nye updates til John Wick, eller ikke en ny update, men der er kommet nye leaks og nye informationer omkring John Wick, LTM'et og hele sættet og så videre. Der er i hvert fald nye informationer. Det første, vi skal snakke om, det er, hvornår den ligesom kommer ud, og man regner lidt med, at det er om 5 dage, fordi om 5 dage, så kommer filmen simpelthen ud i biograferne, som I kan se på screenshotet lige her. Det står simpelthen på Google. Filmen den udkommer den 17. maj, i hvert fald i USA. Og der regner man ligesom med, at LTM'et det også kommer i sådan forbindelse med launchen af den her film her. Så man regner med, at når den kommer i biograferne, så kommer den simpelthen også som LTM og som set og hele muligheden inde i Fortnite. Men der er simpelthen kommet nye filer. I kan se på skærmen lige nu, at der er kommet nogle filer omkring den her John Wick her. Og den har det her navn her, men det er altså John Wick filer. I hvert fald så er det confirmed, at der kommer en backpack, der kommer en emote, der kommer en umbrella, og der kommer et wrap til det her John Wick skin her. Vi har sådan set allerede John Wick skinnet, men der er også nogen, der tror, at der kommer et helt nyt John Wick skin. Men det er altså ikke rigtig sikkert endnu, det er kun teorier og så videre, fordi vi kan ikke se mine filerne. Og vi har allerede John Wick skin, så det vil være mærkeligt at lave et nyt et. Så i hvert fald, der er de her nye filer her, og det er som sagt en backpack, emote, umbrella og et wrap, som der måske kommer. Det regner man i hvert fald med, eftersom det ligger inde i filerne. Derudover så har vi også snakket lidt omkring den her nye tac rifle, eller tactical assault rifle, som der ligger inde i filerne. Og I kan lige se et screenshot af den, hvordan den ser ud her på skærmen lige nu. Men man regner faktisk lidt med, at det her våben, det er et våben til det her LCM her, fordi det er sådan lidt et John Wick våben på en eller anden måde. Så man regner lidt med, at det har noget med LTM'et at gøre, og det altså ikke bliver sådan et våben, der decideret kommer til Fortnite Battle Royale. Men det er bare sådan nogle teorier. Det er nogen, der sådan gætter sig lidt frem, tror jeg. Der er ikke rigtig nogen filer. Jeg har ikke set nogen screenshots for det. Så man tror i hvert fald bare, at det er til LTM'et og ikke til selve Battle Royale. En sidste info omkring den her Tac Rifle eller Tactical Assault Rifle, det er simpelthen, der er kommet nogle informationer om den. I kan se informationerne om den her på skærmen. Det er simpelthen blevet leaket af Shinna, som er en, jeg følger på Twitter. Han har simpelthen leaket det, som I kan se. Og ja, det er sådan lidt information om, hvad for nogle skud den har, hvor mange den har i magasinet og sådan lidt af hvert. Så det er i hvert fald super nice. Vi hopper videre til en lille ting, som jeg også vil snakke om. Det er den her Gemini, eller det her Gemini set slash skin, hvor der ligesom er pickaxe og backbling og hele muligheden. Vi har snakket om den i nogle videoer. I hvert fald så er der nyt omkring den her. I hvert fald Lukas fra Twitter, som jeg følger, han har simpelthen leaket nogle missioner, hvis nok, til Gemini. I kan i hvert fald se det på skærmen lige nu. Der er nogle missioner til det her Gemini skin, så jeg ved ikke helt, hvad det kommer til at gå ud på. Men Gemini, der er i hvert fald blevet tilføjet nogle missioner til det, så må ikke, at vi ser det i sæson 9. Det håber jeg i hvert fald lidt. Jeg synes selv, det er ret fedt skin. Jeg aner egentlig ikke, hvorfor jeg har headset på. Det giver ikke nogen mening. Vi hopper videre til det næste topic, og det er simpelthen strøm til Neo til det. Vi ved jo alle sammen, at der er sådan en kæmpe powerkabel, der løber hele vejen over for Nexus eventet, altså den der lille, den der vault der, hvor der var en masse strøm. Hele den vault, den giver simpelthen strøm til Neo til det, og alle de her strømme, som man kan flyve i og alt det der. Altså det giver strøm til hele byen. Og der er lidt en teori om, at der kommer strømsvigt på et tidspunkt, fordi hvis man kigger ind i filerne, så er der simpelthen screenshots af, hvordan de her kabler her, de ser ud indeni. Det kan blandt andet se på skærmen lige nu. Der er altså en masse forskellige ledninger indeni, og det giver ikke nogen mening, at man har lavet dem så detaljeret, hvis ikke det er fordi, der kommer til at ske noget med de her ledninger her i hvert fald. Hvis man også kigger udenpå, så kan man altså også se, at det er altså den her ledning her. Det er ikke bare en anden ledning, det er ikke noget, de har addet. I kan se det på, at der ligesom er kår udenom, og I kan også se læder og sådan noget. I kan i hvert fald se det på screenshotet, og jeg synes, det er super interessant i hvert fald. Men som sagt, så er der en lille teori om, at der kommer strømsvigt på et tidspunkt, og der er jo også vindmøller over det hele på mappet lige nu, som ikke rigtig har, altså det fungerer ikke rigtigt, de kører ikke rundt eller noget. Vindmøller, de er i hvert fald slukket, så der er en teori om, at der kommer strømsvigt på et tidspunkt.
når der så er sådan noget backup strøm fra alle de her vindmøller her. Så måske er det en form for måde at sige fra Epic Games og Fortnite, at vi skal passe på vores miljø. Men det er bare en teori, det er sådan skud ud i luften. Men skriv i hvert fald, hvad I tænker omkring de her vindmøller, og hvad I tænker omkring det her strømkabel osv. ned i kommentarfeltet. Det vil jeg i hvert fald super gerne høre. Inden vi lige hopper i gang med det, som jeg skal vise jer i den her video her, så er der simpelthen et forslag fra Lucas fra Twitter, som jeg ligesom følger. Han har simpelthen foreslået, at de her vindtunneller, som man kan flyve rundt i, de bliver slået fra i late zones, altså i de sidste zoner. Hvis man for eksempel spiller scrim games eller alt sådan noget, så er det måske en lille smule nederen, at man ikke kan bygge ind i de her tunneller her. Så han har simpelthen foreslået, at de skal slås fra i late zones. Jeg ved ikke, jeg synes i hvert fald, at det var en god idé, og I må gerne skrive, hvad I også synes om den nede i kommentarfeltet i hvert fald. Jeg synes, det kunne være fedt, hvis de blev slået fra, fordi det er nederen, man kan jo ikke bygge ind i dem, og man har ikke rigtig brug for dem, fordi man skal ikke rotate late zone og alt sådan noget. Så jeg synes, det ville være en god idé, hvis de blev slået fra i late zones, men skriv i hvert fald jeres idéer ned i kommentarfeltet omkring den her idé. Okay, så det jeg vil vise nu, det er simpelthen, hvordan man åbner krypterede filer i Fortnite. Som mange af jer nok ved, så er alle Fortnite-filerne, altså alle skins og alle textures og vehicles og ja, alle filerne, de er krypterede. Så det er altså ikke muligt at se nogen som helst filer overhovedet, nogen skins, før de kommer ud eller noget som helst, medmindre man simpelthen kan finde ud af at decrypte de her krypterede filer. Til jer, som ikke ved, hvad kryptering det betyder, så er det, når en fil er låst, det vil sige, du skal bruge en nøgle for at låse den op, så det er sådan meget simpelt. Det er egentlig bare en fil, som der er låst, og du skal bruge en nøgle for at låse den op og for at se indholdet. Ligesom et pengeskab på en eller anden måde. Men jeg skal simpelthen lære jer nu, hvordan man ligesom leaker alle de her ting, og hvordan man rent faktisk gør. Det er lovligt, det er tilladt, så du kan ikke blive bandet for det, du kan ikke få noget ban in-game eller noget som helst, så der er egentlig ikke rigtig noget der. Der er ikke nogen, der bliver bandet for det eller noget. Der var mange, der snakkede om det for et halvt års tid siden eller sådan noget, der var nogen, der blev bandet for ligesom at leake ting og så videre, men altså, de kan ikke rigtig gøre noget ved det Fortnite, og de kan ikke rigtig sige noget til, de har ikke tilladelse til at bande nogen, så det kan de altså ikke gøre. Der er heller ikke nogen, der får band for det mere. Men der var en gang, hvor man fik band for det, men du får ikke band for det mere, hvis du leaker ting. Så vi er good to go, bare roligt. Men som I kan se, så sidder vi på min skrivebords baggrund lige nu, og det første, vi skal gøre, drenge og piger, det er simpelthen at gå ind på browser. Så har vi den her hjemmeside her, og den er der selvfølgelig nede i beskrivelsen. Det er en, der hedder guildor.org, og så er vi inde i Fortnite Encryption Key Thread, som I kan se her. Og man skal egentlig bare rulle ned og downloade eller kopiere den seneste kode her. Det er simpelthen nøglen til at låse de her krypterede filer op, så du skal egentlig bare kopiere den. Så du tager den her, højreklikker, og så siger du bare kopier. Boom, så har du simpelthen den på dit clipboard, eller hvad man nu kalder det. Det næste, man skal gøre, det er simpelthen at downloade noget, som hedder U-Model, og jeg har en speciel version til det, fordi der er nogle af de fremtidige versioner, altså nogle af de nyeste versioner, som ikke rigtig fungerer, hvor den her box her, hvor man ligesom skal skrive den her kode ind, den ikke popper op. Så jeg har simpelthen fundet en version, hvor den popper op, så det er i hvert fald den her, jeg bruger, og der er selvfølgelig også link til den nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at downloade det. Der er selvfølgelig intet virus overhovedet, det har jeg sørget for, der ikke er. Jeg har tjekket efter, så jeg har ligesom været forsøgskanin, downloadet det, testet det, og der sker selvfølgelig ikke noget med din computer, hvis du downloader den her. Jeg trykker i hvert fald download, bum, den popper ned eller op hernede. Det kræver lidt, at man har sådan et program til ligesom at åbne zip-filer, fordi man downloader nemlig en zip-fil. Så jeg har simpelthen et program, der hedder WinRAW, og jeg skal nok lægge et link til det program også nede i beskrivelsen, hvis jeg også gerne vil have det her, hvis I ikke har det endnu. Men der følger de her to filer med, og det som man skal gøre med de her filer, nu skal jeg lige smide den over her. Det som man skal gøre, det er simpelthen at gå ind i sin denne computer eller denne PC, så går man ind i lokaldisk, og nu skal I simpelthen se godt efter, hvor det er, jeg finder de her Fortnite-mapper og alle de her Fortnite-filer og så videre. Det man skal gøre, det er som sagt gå ind i lokaldisk, programmer skal man gå ind i, Epic Games, Fortnite, Fortnite Game, Content og Packs. Bum, så har I simpelthen alle filerne her i Fortnite. Som I kan se, så er alle de her pakker her, altså de fylder, der står rigtig, rigtig mange kilobytes. Det er cirka 4,2 gigabyte per fil, så det er sådan 20 gigabyte, eller hvis ikke mere i alt. Altså det er rigtig mange gigabytes, det fylder og så videre. I hvert fald, det er alle filerne. I kan se, jeg allerede har det her, men for lige at teste det, så sletter jeg simpelthen dem her, og jeg smider det nye ind her. Så vi tager de her filer her over for WinRAW, smider dem over i den her mappe her, og så kan man lige trykke F5 for lige at opdatere siden og så videre. Den her Notify, den er faktisk lidt lige meget, jeg er ret sikker på. Ja, den sletter vi bare. Det man så gør, det er simpelthen, at man bare åbner det her U-model her, og så popper det her frem, og så tænker I nok alle sammen, åh nej, hvad sker der, det der er sort skærm og alt muligt, bare rolle, det er helt normalt. Det eneste, man skal gøre, det er at sætte tryk på den her lille checkbox her, den skal man lige trykke på, så skal man rulle ned her, så skal man trykke Unreal Engine 4, så trykker man i den her, så skal man simpelthen have Unreal Engine 4.22 for Fortnite V8.3, og når man har gjort det, så kan man egentlig bare trykke OK, så popper den her boks op, og det er nu, hvor I skal bruge nøglen, så I ser egentlig bare højreklik, og så kan I sige sæt ind. Bum, så står nøglen der, og når I trykker OK, så sker der magi. Prøv lige at se her, så loader den lige, og bum, så har vi simpelthen alle Fortnite-filerne inde i det her program her. Det er super smart, i hvert fald så har man alle Fortnite-filerne, og hvis I lige vil teste, altså man kan teste ved lige at åbne en eller anden fil. Lad os lige se, vi har game, er jeg ret sikker på, og så skal vi videre ned. Yes, characters right here, det er simpelthen sådan, man gør. Så tager vi players, der kan vi lige finde nogle skins måske, nogle male skins, noget medium, det plejer nemlig at være de normale. Normalt så, altså der er jo både small, og der er også large, det er sådan noget,
hvad kan man sige, hvad er det nu large der? Jeg er ret sikker på, at det er Thanos eller sådan noget. Vi gør den lige større, by the way. Jeg tror, det er Thanos. Vi kan lige prøve at åbne den. Har vi ikke en... Jeg ved ikke, om vi kan åbne den her. Er det Thanos? Åh, nej, det måtte vi ikke. Men jeg er altså ret sikker på, at det her det er Thanos. Jeg ved ikke, den kunne vi heller ikke åbne. Så trykker man lige O. Hvad for en er det, vi kan åbne? Der må være en eller anden, vi kan åbne af dem her. Yes, vi har simpelthen den her handske her. Der har vi noget Thanos noget. Jeg er ret sikker på, at de her X-large nogen, det er Thanos og så videre. Men hvis vi prøver at gå ind i dem her, så er der måske nogen, som vi måske kan åbne. Jeg ved ikke lige, hvad det her det er. Der er en backpack. Jeg aner ikke, hvad det her det er for en backpack. Den ser lidt sjov ud. Det er bare nogle textures, det her egentlig. Det er nogle backpack textures, som vi kan åbne. Ja, yeah, I don't know. Der er også nogle flere textures. Stealth body. Jeg aner ikke, hvad det her det er. Det ser underligt ud. Det ser ud til at være ret nyt. Hvad er det, der står? Commando Street Up Stealth. Det ser ret underligt ud. Men hvis vi prøver at hoppe ind i bodies, så ser vi simpelthen alle skinsene, som der er i Fortnite. Der er simpelthen bananer, som I kan se lige her. Super nice. Det er simpelthen bananer. Hvis I undrer lidt over, at der mangler et hoved, så er det altså fordi, den ligger inde under noget andet. Jeg aner ikke lige, hvor den ligger faktisk. Er der nogen af dem her, som er bananhovedet? Der var ikke nogen af dem, der var bananhovedet. Det kan være, det er den her. Der er noget ansigt her, ser det ud til. Banana brown. Nå, det er, når den bliver brun. Okay, så er der nogle forskellige effekter her, som I kan se til bananen simpelthen. Jeg aner ikke lige, hvad det er. Også noget med materialerne. Yes, der har vi noget materiale. Hvordan det ser ud til bananen. Super nice i hvert fald. Vi kan simpelthen se alle skins herinde. Der er noget clown her, som I kan se. Boom. Der har vi simpelthen klovnen, og man kan simpelthen se den inde i sådan en 3D-model-program her. Så det er super, super smart. Det er sådan her, alle ligger de forskellige filer, og alle de ligger sådan screenshots af, hvordan det ser ud og så videre. En lille ting, som jeg faktisk lige har fundet ud af, det er, at inde i K-pop fashion, det hedder det her Iconic-skinnet. Det hedder åbenbart K-pop fashion, og jeg aner ikke lige, hvorfor den ligger inde i noget K-pop fashion, som I kan se her. Men det er altså Iconic-skinnet, som ligger herinde. Super nice. Her kan man se teksturen til det. Det er også mega, mega cool. Der kan man simpelthen lige se hele Iconic skinnet, hvordan det ser ud, sådan texture-filen. Det som jeg undrer mig lidt over, det er, at jeg ikke kan finde hovedet til dem. Men det er selvfølgelig fordi vi er under bodies, er jeg ret sikker på. Er det ikke derfor? Jo, bodies her, bum, vi kan simpelthen også finde heads til dem her. Der er faktisk en male commando her, det aner jeg ikke lige hvad. Kan man se, kan man åbne det her? Skull Trooper, jeg aner ikke hvad det er. Lad os prøve lige at se, og vi kan åbne et hoved. Det kunne vi gøre, der var simpelthen et hoved her. Ultra Rare Commando, jeg aner ikke hvad det er. Vi kan ikke engang se det, der er kun textures. Ultra Rare, okay, det ser nøjeren ud. What? Er det... Vent, er det ikke Thanos eller sådan noget inden under skinnet? Kan det være, at det er Thanos det her? Nå, no, whatever. Til jer, som lige vil sikre sig, at det simpelthen også er sæson 9 filer, så er der simpelthen Bunkerman lige her. Super nice, der kan man simpelthen se Bunkerman, ham der, som der er sæson 9 skinnet i Battle Pass. Super nice, der er simpelthen også sæson 9 filer. Jeg tror ikke, vi kan åbne andre. Jeg aner faktisk ikke, om hovedet til Bunkerman ligger herinde. Okay, jeg kunne ikke finde hovedet, men jeg aner ikke, hvad det er for en skin, jeg har fundet. Det her det er et skin, som der hedder Krampus, og det ligger under Large Bodies, så jeg aner ikke, hvad det er. Men prøv lige at skrive jeres idéer om, hvad det her det er for en skin ned i kommentarfeltet. Men ja, drenge og piger, det er simpelthen sådan, man finder alle filerne. Det er sådan, man finder det hele. Der er altså også en masse andet, som I kan se. Altså, der er jo ikke kun players, der er jo også til kreativ, og der er environments, der er gadgets, som alt muligt forskellige sådan ziplines og så videre. Meshes til ziplines. Jeg aner ikke, om man kan se dem her. Yes, der har vi simpelthen nogle filer til zip lines. Super nice, man kan simpelthen se det hele. Der er i hvert fald en masse filer inde i det her. Hvis I gerne selv vil gøre det, så kan I simpelthen gøre det, som det passer jer. Jeg har i hvert fald vist jer, hvordan man gør nu, og det er super smart det her. Jeg synes i hvert fald, det er mega cool. Og ja, nu har jeg ligesom vist det en video til jer, som gerne vil vide det. Men drenge og piger, det var simpelthen alt for den her video. I hvert fald så håber jeg, I kunne lide den. Hvis I kunne, smid da gerne et kæmpe like på den her video her. Skynd jer også lige ned og tryk på subscribe-knappen, hvis I er nye. Det vil også være super fedt at have jer med på kanalen. I må også meget gerne skynde jer ind i itemshoppen, som jeg sagde i starten af videoen, og skrive Judex som supporter creator code. Hvis I undrer jer over, hvordan det udtales, så siger jeg det i starten af videoen. Så i hvert fald, nu ved I det alle sammen, hvordan man udtaler det. Men jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, at vi ses igen i videoen i morgen. Hej hej!